Hej alle sammen. Her vil jeg vise jer en video, hvordan at man rengør og vedligeholder denne ATP1 fra Hatsana. Okay, lad os gå i gang. Det vi skal starte med at gøre, det er at rengøre den med løbet. Og få taget de forskellige jernkomponenter af, og så behandle den med noget våbenolie, og ja, så tager vi det fra den ende af. Det olie jeg vil bruge, det er et remolie, kan I se på kameraet. Det er med teflon smørelse, så det kan bruges til at rengøre våbnet her, smør de bevægelige dele, så våbnet det kan blive ved med at skyde optimalt. Okay, det som jeg vil bruge til at tørre våbnet af med, det er bare ganske mange købmålen, så kan man meget nemt se, hvor beskidt det er. Og så bruger jeg sådan nogle gummihandsker her. Okay, godt. Så jeg starter med at tage gummihandskerne på. Fordi at det olie her, det kan give irritationer ved kontakt med huden. Og den her prop her, eller dåse her, den er ikke optimal, fordi den har ikke den her, du skal trykke på. Så jeg skal trykke på den fra siden af, for at komme få olien ud. Men jeg prøver så godt, jeg nu kan, så I må prøve at så bære over med mig, hvis det nu er. Og det var jo at rengøre løbet først, så der har jeg noget, det minder om min piberenser. Som I kan se her med øjeblik, skal lige have det ud og samle det. Så det er sådan en lille piberenser her, noget det minder om, ud af messing, tror jeg nok det er. Som bare skal skrues på den her stang her. Så lad os da gøre det. Okay. Så må jeg lige se. Så I kan se. Ja. Så vil jeg prøve på at give jer et rigtig god vinkel. Put med den her piberen så helt ind. Kører frem og tilbage nogle gange. For at få mest muligt snavs ud af våbnet. Jeg vedligeholder mit våben hver eneste gang jeg har været ude at skyde med det. Så jeg ved at det virker optimalt. Så jo, nu er jeg ved at køre det nogle gange frem og tilbage. Så er den jo ved at være renset. Lægger vi våbnet her igen ned. Så prøver jeg lige at tage et stykke kømrulle og prøver at tage det her stykke af for at se om det var noget snavs på åbnet. Og det jeg tager, det er jo lige den der jeg har stakket ned i løbet for at rengøre enderne langs siderne af løbet. Så er der noget køkkenrulle for at se efter om det er beskidt våben. Så jeg kan se her,
Jeg ved ikke, om I kan se det. Lige her. Kan I se det snavs, det er i løbet. Okay. Lad os prøve at køre et par gange mere. Og se efter, om vi kan få mere ud. Det er nemlig meget rart. Man kan få alt ud, inden at man giver den noget olie til at gøre det sidste stadig. Så prøver vi lige at tørre det igen. For at se, efter om det har hjulpet mig. Så I nok kan se her om øjeblik, kan I se alt det snavs, det har været løbet indtil videre. Okay, lad os prøve den aller sidste gang. Vi giver det sidste. Det er lidt svært at styre, når man skal prøve på at så tage den her børste helt ud i enden af løbet. Så falder den nogle gange ud. Så det er lidt fummelfinger i, så det er med at finde en grænse. Inden den rører helt ud af løbet. Men nu går den utrolig glat herinde. Man kan allerede fortælle nu, at det her hjælper rigtig meget. Så jeg kan se, hvor hurtigt at man nu kan gøre det. Og jeg bruger ingen kræfter på det her. Så lad os sige, det var det. Så den her rensen. Okay. Så kommer vi til der, hvor vi skal smurt løbe. Så det nemmeste for mig, det er nok at sprøjte noget remolie på selve renserbørsten her og køre ind i løbet. Så det er lidt vanskeligt med at have handsker på, men nu må vi lige prøve så godt jeg nu kan. Ja. Thank you.
Okay. Så er det ved at være ved den, kan jeg mærke. Okay. Prøv lige at tage de resterende handskerne her med kølmålen. Så jeg kan efterlade oliemærker, oliepletter på plastikdelene på våben. Så nu, samme som før, næsten bare stik den her ind igen, så den kan få en god hænde, så vi kan rengøre den. Så nu har den næsten ingen friktion. Og det kan godt se lidt perverst ud, men det må jeg lige undskylde, fordi det er lige mit bord her, det er meget, meget lavt. Og så for at vise jer sådan, så I kan se, hvad jeg laver, så er det sådan her. Okay. Så har vi nu ordnet indvendigt løb på luftpistolen. Og den her pistol her, den har jo mange bevægelige dele, der skal smøres. Gribesplit, når du skal tilkoble et magasin på den. Ladehåndtag her. Det er lidt svært at se, men jeg har et ladehåndtag her, så jeg kan se, som skal have noget olie. Og så er det med stift, ligesom en rigtig pistol, som skubber kuglen ind i selve kammeret, hvor den så kan skyde semi-automatisk pistol. Eller det er måske forkert at sige, men du skal i hvert fald lade den par gange, og så kan du bare skyde. Men det var ikke det videoen, det handlede om. Så lad os komme tilbage på sporen. Så vil jeg prøve at tage noget olie her. Jeg ved ikke om I kan se det, men der er sådan en lille åbning her i pistolen. Lige her. Det skal vi sprøjte noget olie ind. Det er ikke noget lys nogle steder, det går nok lidt træls. Ja, men der er i hvert fald en rille lige her, hvor det er sådan en lille slæde derinde med ladehåndtaget, som kører frem og tilbage. Den skal jo altid være smurt, så selvom jeg kan sætte handskerne godt stramt på hænderne, så man har bedre føling med dem. Så, okay, lad os prøve, se om vi kan gøre det. Jeg bliver nødt til at tage den ene handske af, det går nok lidt trælst. Men den dækker for hullet, kan ikke få strålen dernede, hvor jeg vil have den ned. Så nu prøver vi igen. Sådan der, nu får jeg den godt med olie. Så må jeg lige tage hænderne af. Sådan der. Så tager olien af, så er jeg kommet på de forskellige ting. Så får det der
en god overfladsbehandling. Vi skal have tørt ud af hele våben. Så det får antikorrosionslag. Den skal nok få mere senere. Men nu har jeg jo sprøjtet meget olie herned i rillen her. Så nu er det bare tørren taget om. Lader det. Nogle gange. Det går utrolig let. Okay. Så skal vi se efter om vi kan have aftrækkeren. Så skal vi prøve at sprøjte olien ned imellem aftrækkeren og selve låse beslaget, som er der. Prøv at se efter om man kan få det tæt på, så jeg kan se hvad jeg snakker om lige hernede. Sprøjt noget olie dernede. Så kan vi prøve. Og nu er den jo armet våben. Så vi må lige fjerne trykket. Det giver et lille knald. Uff, sådan der. Fordi at den er jo PCP-pistol. Så den har jo en lufttryksbeholder. Så det er det gode ved det. Men lad os se, om vi kan få noget olie derned. Kan I se noget? Ja, næsten. Men jeg må godt nok undskylde, at jeg ikke får et særligt godt billede. Men jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få noget olie herned. Så er der i hvert fald kommet noget dernede. Så må vi lige tørre overskyden af begge sider. Og det er bare tryk helt vildt meget på aftrækkeren nu. Så den kan få en teflon henne. Og det er nemlig rigtig godt. Okay, som før, så knider vi bare det ind i våbnet, det har det godt af. Så kommer vi lige lidt på visen, så det er fint nok. Så mangler vi jo faktisk bare nu. Hvis I kan se lige over det godt billede her. Lige her nede. Kan vi få en side? Nu på siden her. Ja, lige der cirka. Så lige her. Skal vi sprøjte en olie ned. Det vil jeg lave strøm på kameraet. Lige et øjeblik, folkens, så vil jeg lige se efter, om jeg kan redde kameraet. Snart tilbage. Det jeg er i gang med at gøre nu, folkens, det er, at jeg flytter den tæt på en stikkontakt, så opladeren den kan nå. Så skal jeg lige kalibrere billedet. Sådan der. Så
skal vi også omkalibrere selve holderen til kameraet. Det må jeg godt nok undskylde meget. Håber, at I bærer over med det. Så lad os se, om vi kan få et godt vinkel på det. Cirka der, det vil være rigtig fint. Sådan der, ja. Lad os prøve at holde den der og låse timer. Sådan der. Man sætter det ud. Den skal lige let op. Ja, det er fint. Sådan der. Okay. Så kører vi igen. Okay. Hvor kom vi fra? Jo. Vi kom fra, at jeg skulle sprøjte olie hernede, den rande her. Så det er det, vi gør nu. Det kan nok være lort, det her. Så, folkens. Så har jeg fået gjort det. Og som sagt, så tager jeg lige det overskydende olie af. Det kan resten af pistolen godt få. Og ja, så er vi snart ved vejens ende. Så kan den jo blive rengjort og smurt og behandlet samtidig. Det er jo win-win situation. Så er der mere på den. Nu er bare lidt her. Okay. Det er nok med handsker, ja. Det bløder med noget mørke. Så kan man jo bare bløde. Så tager vi handskerne af. Og så tager vi af pistolen igen. Okay, så det jeg mangler nu, det er faktisk bare der, hvor man påfylder luft. Lad os se efter, I kan se det, men det er ellers lige her. Og foran, der er det sådan en lille ring, hvor du kan dreje, hvor der er et hul inde. Det vil jeg prøve at sprøjte lidt olie i og rotere den, så den er smurt. Så det er det, vi gør nu. Det bliver skrigeligt. Så er det bare at dreje. Kan I se noget? Ja, det kan I nu. Så er det bare at dreje ringen rundt i cirklen. Så den får en god hænde. Og det er fint, det her. Så er det bare at tage det sidste olie af. Og så er vi faktisk færdige, damer her. Så vil jeg lige vise jer pistolen på tæt hold. Så ved jeg ikke, om I kan se den. Ja.
Hudson, ATP1, 12-skuds magasin, per, når hver gang man får den her pumpet op på max, det er cirka 200 bar. Der kan du skyde cirka 35 skud af, og det er ganske fint til mine behov. Rigtig professionel konkurrencepistol. Det her greb, det ligger perfekt i hænderne. Og super hurtig aftrækning, så jeg kan høre. Super smooth. Det er ikke noget der. Så ja. Tak fordi at I så med den her video. Hvis I vil sætte pris på en video, så giv den en thumbs up. Tommelfinger op. Og ja, så ses vi igen en gang.